ved, at vi to kan gå igennem ildeopland, og jeg vil elske dig til verdens ende. Jeg tror faktisk, det er de bedste dynamikker, vi har hørt indtil videre. Flot. Tak. Men igen, der har vi den her attitude, vi talte om tidligere. For mig, det er en ekstra festlig overgang, vi har nået til.